Hej. Og godmorgen. Nu, det er Nikolajs survival-vlog her klokken kvart i 9. Så nu er mig og Mathias, vi er lige stået op. Ja, vi er lige stået op. Ja, det er i hvert fald mega hyggeligt sådan noget med lige at stå op og sådan noget. Så vi har bare sovet mega elendigt i nat, fordi at det har bare regnet og fuglene de pipper og sådan noget. Og så har vi lagt oven på grænkogler. Under en bænk. Under en bænk. Du kan se lige der, under bænken havde vi lagt, og så har vi sovet på grænkogler. Og det er ikke særlig hyggeligt sådan noget, nej, det er ikke særlig hyggeligt. Og så i nat, og så vågnede jeg. Og så lige pludselig, så var der sådan en stor insekt der på min hånd, der kravlede. Jeg kunne ikke se, hvad det var. Den der flue der, den er faktisk lidt irriterende. Du kan se, det er en forbistet dum flue. Nu er væk, den flyver lige der. Nu, men så blev jeg mega bange. Og så skyndte jeg mig at slå den væk, og så prøvede jeg på at sove videre. Men det larmede så meget, fordi det regnede og sådan, og så, ja, Nikolaj survival-vlog sammen med Mathias. Out klokken kvart i 9, ja. Morgen.